Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til episode 3 af Survival Games med mig. Ja, vi spiller inde på mappet Alaska Village. Godt map. Rigtig godt map. Det, ja. Lad os se. Vi smutter bare. Smutter. Ja, velkommen til episode 3. Jeg ved ikke, om jeg længere har sagt det var det. Men det mener jeg faktisk, det er. Stone sword. Klager ikke. Kom nu. Husk at trykke på de rigtige knapper. Okay. Jeg har lagt mærke til, at jeg siger ikke så meget i min Survival Games video. Det er jeg ret ked af. Men det er altså meget svært at koncentrere sig imens. Det er altså derfor, at jeg ikke siger så meget ind, fordi det er ret svært at koncentrere sig imens. Oh no. Oh no. Jeg har set mange, der har en god rute, men jeg kan sgu ikke lige huske den. 100%. Altså, den. Ja, jeg er meget dårlig til PvP, når jeg optager, men når jeg ikke optager, så er jeg faktisk god nok. Så er der ikke lige skud som Benjavilla og Kasper T og alle dem, men er der bedre. Hvis de ikke ved, hvem det er dem fra, der har GPDK. Oh no. Der måtte jeg bare ikke dø. Sorry. Oh no, det var dårligt det der. Når vi er tilbage, så har vi et game mere, og så stopper vi for i dag. Undskyld, hvis jeg lige kom til at gøre sådan der. Det var ikke meningen. Overhovedet ikke. Nej, fail. Vi går tilbage igen. Ja, så kan jeg se, hvad det ellers er han. Ja, det. Jeg er lidt glad. Der. Ja, det her episode 3. Jeg ved ikke helt, hvad vi lige skal snakke om. Jeg ved heller ikke, hvor god min mikrofon er. Den burde være bedre, ligesom i de 3 andre videoer. Men jeg ved det sgu ikke helt. Men jeg har altså et spørgsmål. Hvad har du, lige præcis dig, hvad har du fået i julegave? Det gad jeg faktisk godt vide. Hvad har du fået i julegave? Hvis I har fået nogle lige så gode gaver som mig, så har jeg godt nok fået nogle gode nogle. Det var da helt vildt så gode, jeg har fået. For jeg har fået mange gode gaver. Jeg gider ikke rigtigt. Og vi tager bare. Okay, der er så mange, der har stemt på V4. Så det bliver nok det samme map igen. Men det sker der ikke noget ved. Det gør der ikke. Det er lige meget. Fuldstændig meget. Jeg er træt. Det var det helt vildt. Ej, jeg siger ikke så meget lige nu. Men ja. Og nu er vinterferien
ved at være slut. Når den her video bliver uploadet, så er der... Hvad har vi egentlig i dag? Der har vi... At den her video, den bliver uploadet den første dag efter vinterferien. Mandag. Den. Det ved jeg ikke. Jeg er dansk. Jeg ved ikke, om du er inde hos Danmark. Oh my god, var det læk? Ja, det var det. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg vil gå hen. Skal vi satse efter midten? Jeg tror, vi satser efter midten. Vi får nok ikke noget ud af det, men hvorfor ikke? Oh my god. Fail. I am so low. Det betyder, jeg er så low. Okay, hvor er det dårligt, det her, mand. Men ja, det bliver den sidste map, jeg kommer til at spille nu. Fordi det her, det går der som røv i nøgler, for at sige det rent ud. Kan man lige gøre sådan her, duk? Altså, grund til at sætte den der. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg. Okay, der har simpelthen været nogen sat de her kister. Tror jeg det nok. Det ved jeg ikke. Sådan der kun var det i den anden. Løber ind deroppe. Jeg tror han har taget dem. Jeg må også tage den her. Ja, som sagt, jeg har ingen rute, så jeg satser bare på, at det er en god nok kister, jeg får. Men jeg kan da se, at jeg har da ikke særlig gode ting. Så jeg må ikke have held med mig. Hvad det kom der igen? Jeg gør det ikke. I den der kiste, den er 100p på, den er lootet. Det er 100p på. Næsten 100. Ja, jeg sagde det. Det var ham der. Der var der. Ja. Jeg er ikke særlig stærkt, for du er død. Hun var en, der fik ret mange hits. Ja, så er vi døde. Ja, sorry. Tak fordi I gad at se med. Det var alt fra mig for denne gang. Og vi ses i den næste episode. Episode 4, tror jeg nok det er. Fuck det.